Yeah, yeah. Looking out for the rollers. The whiskey finna solo me sober. Always had a chick, guess it's more so about her. Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave et eksperiment med 3 ting. Eller, ja, jeg vil sige ting, man skal bruge. Første ting, man skal bruge, det er den her. Den anden ting, man skal bruge, det er den her. Den tredje ting, man kan bruge den her, eller sten. Sådan en kanon, vi skal lave. Den her kan du godt skifte med en ballon, fordi den er bedre at gøre det med en ballon. Det første du gør, du tager den her. Så når du strammer dem op, sådan her, og så tager du sådan her, den her ned, sådan her, den hænger den op, sådan den her, så du gør sådan her, ikke? Og så du skal jo sætte noget i hernede, sådan her. Så den går hernede, og så du gør sådan her, ikke? Men det bliver lidt svært, fordi når man gør sådan her, kan man godt ramme her. Så derfor kan så gøre det sådan her. Men det er kun, hvis du bruger det der strømpe. Du skal gøre det på langt, skal du gøre det der. Og så kommer vi til den her. Skal se, det skal være sådan her. Så sætter vi den her lille ting. Det er nok bedre med sten, ikke? Og så sætter jeg den i. Så gør jeg sådan her. Og den her hvide mur, ikke? Så, okay, den er lige der. Så når jeg har den her hernede, så holder jeg på den, trækker i strømpen tilbage sådan her. Og så spyder jeg. Det er meget bedre på ballonen. Og jeg går lige til tilskud. Okay. Det var så, man gør det. Det er bedre med sten og på de stående ballon. Fordi der er sne og muligt udenfor, så jeg kan ikke lige gå ud. Men jeg kan købe balloner. Men tak for at I så med, og ses. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.